Endelig er der kommet helt nyt trending merchandise med min søde rev Chilinød. Du kan få en lækker hoodie eller en flot t-shirt. Begge findes i super smukke pastelfarver, og de kan købes lige nu på merchcity.dk eller via linket i beskrivelsen. Glædeligt god dag alle sammen, og velkommen til endnu en episode af It Takes Two, som titlen på selve spillet hedder, så kræver det to, og derfor så er vi her sammen med Anna Brave Knight. Giv hende et bifald. Wow! Yeah! Okay, super godt. Yeah! Jamen, det er lidt tid siden, vi har spillet lidt, fordi det der med at finde tid, hvor vi begge to kan, det er lidt, det er lidt svært nogle gange. Men vi er i gang igen. We have to buy a replacement later. Yeah. Yeah, we'll just get her a replacement. Yeah, it's time for a new friend. Well, I actually thought she'd outgrown the elephant. She did. But lately she's gotten attached to it again. I don't know why. Okay, well, let's just find it. Okay, vi skal finde elefanten, og vi skal ødelægge den. Det er et legetøj, hun er glad for. Den skal vi ødelægge, så hun begynder at græde, så vi kan blive mennesker igen. Og så snakkede vi bare lige om, at vi bliver nødt til lige at købe hende en ny bagefter, fordi hun kan ret godt lide den. Så det ville være synd for hende ellers. Du har fundet noget. Det er sådan godt nok rodet hendes værelse. Ej. Du vækker hende. Sover hun ikke? Du skal skubbe til mig. Jeg kan ikke køre. Kan jeg skubbe til dig? Okay, du skal hive mig tilbage. Du skal føre mig op på rutsjebanen. Den der rutsjebane derovre? Ja, den røde rutsjebane. Jamen ja, så skal jeg kan ikke skubbe dig frem. Nej, jamen du skal skubbe mig tilbage. Det er sådan en bil. Du ved, når du skubber tilbage, så giver du slip, og så flyver jeg. Gør du? Ja, så du skal vente om. Nu er du ved at fyre mig ind i en madpakke. Nej! Nå, på den måde! Ja. Jeg troede, du ville op ad den. Okay, så hopper vi igen. Så er jeg klar. Okay, sådan der. Okay. Nu er du med. Jamen, okay, er du klar? Ja, var det derfor, den blev sådan, sådan hård og trækagtig? Nu kan jeg slippe. Okay, jeg er klar. Det var lidt for meget. Vi skal ramme igennem den der. Jeg vil ramme igennem den der. Jamen, der er noget her. Men den kan vi gøre bagefter. Jeg vil ramme igennem den her. Okay. Okay, så ikke så meget. Er det bare sådan her måske? Ja, måske. Prøv. Go! Ja! Og så springer vi løftet. Det er godt, du har uendeligt liv. Ja, det var godt. Ej, nu er bilen blå. Nå, okay. Der var noget her. Det er noget rodeo her. Ja, okay. Okay, så vi skal blive på, så længe vi overhovedet kan. Hvordan hulen gør man så det? Jeg ved det ikke rigtigt. Det finder vi ud af. Hvad stod der, man skulle bruge? Der stod ikke, man skulle bruge noget. Jamen, det er fedt. Wow! Okay. Åh, nej. Jeg ender med at falde af. Ej, det stresser mig, det her. Det er faktisk virkelig svært. Jeg trykker forkert. Hvorfor trykker jeg forkert? Ja! Det var seriøst, det var da nemt. Styreknapperne. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af det? Ja, jeg tror bare, du har fundet mesteren i det her. Det tror jeg vist også. Nå, lad os komme videre. Hey, der var starter deroppe. Hvordan? Måske er det noget herovre, vi skal med S'erne. Kan vi klatre? Nej. Eller måske kan vi hoppe herover? Prøv at se her. Nå. Jeg stopper den her. Aha. Så prøv at kigge herover. Så skal jeg nok hoppe. Ja. Så må jeg kunne stille mig på den her over. Det tror jeg. Måske. Ja, her er der noget 5. Okay. Ej, fantastisk. Bare blive stående der. Kan du sige, at jeg har lyst til at gøre sådan her? Nej! Okay, jeg skal nok stå. Ej, et flot slot der er derovre. Jeg tror, det er der, vi skal op. Wow! Måtte jeg ikke slippe? Jo, du må. Jo. Der er noget her, måske, jeg kan gøre. Ja, det er så, jeg kan komme videre herover. Okay, og så skal du tage den næste hurtigt. Grøn! Okay, vent. Jeg skulle hoppe imens, måske. Okay, for du siger til. Gul. Jeg skal lige. Okay, sådan der. Okay. Og grøn. Ja, og blå. Nej! Nej! jeg har hoppet for højt. Okay, der er faktisk god tid, den bliver stående i, indtil jeg... Ja, okay. Okay, grøn. Sådan der. Okay. Godt, inden stress. Okay. 3, 2, 1, nu. Okay. Godt. Og så ingen stress. Ingen stress. Sådan der. 3, 2, 1, nu.
Oh my god. Okay, jeg står på 4. Sådan der, ja. Nu må du ikke dræbe mig. Jeg havde det bare fornemmelsen. Okay, sådan der. Okay. Sådan der, og nu kan jeg stå på 6. Jeg skal nok være med at dræbe dig. Hov, ja, nu skal der et eller andet. Eller hvad? Nej. Og så kan du svinge dig den der uhyggelige dukke. Ja, yeah. Hej. Skal vi gå herind? Den håber jeg så brug for en hjælp. Det passer lidt klamt. Der er et brugt plaster. Okay, de skifter rotationer. Eller hvad kalder man det? De roterer. Nice, tror jeg. Det er nok, vi skal nok gøre det sådan... Sådan der. Wow. Okay. Jeg har styr på det her. Godt, jeg tror bare, man skal vente til det lige har rullet, så kan man hoppe-agtigt. Wow. Ej, det gik lige så godt. Det gik lige så godt. Men ja, lige når det har rullet. Nej! Wow, okay, der var masser af træer her. Jeg havde ikke lige opmærksom på. Men jeg kom over med den. Okay. Ups. Hvorfor det er så svært? Ej! Man bliver sådan lidt... Man har lyst til at skrige lidt. Bare en lille smule. Lille skrige. Det skete bare ikke lige det der. Så jeg faldt ned på linjen. Okay, jeg tror det er nemmest at gøre det sådan lige ud. Måske. Okay, vi gør det nu. Sådan der. Okay, du kommer over. Så er det bare min tur nu. Min tur. Jeg vil også nu. Hov, ej, nej. Ej. Okay. Man har sådan lidt stress på, synes jeg. Anna, nu sker det. Nu. Parkour, det er måske bare ikke din stærke side. Nej, det ved alle, der ser mig spille Roblox også, at det ikke er. Jeg kan ikke. Det er nu ud af det. Ja. Yes. Jeg gjorde det. Godt. Så kan du hoppe igennem her, så åbner jeg for dig. Okay. Og så tror jeg, jeg skal sige, hvad du skal stå på. Er du klar? Ja. Okay. Du skal stå på... Rotte! Mus! Rotte! Nå, okay, det er mus. Løve! Der er ikke nogen løve. Nå, du kan hoppe! Ja, sådan der. Godt. Okay. Mus! Rotte! Oh my god, det er stress. Gris! Gris! Frø! Der er ikke nogen frø! Bjørn! Oh my god! Jeg kan ikke engang huske, hvad der er her, når jeg står her. Okay. Klarede du det? Ja, okay, så din tur. Godt, så er det omvendt. Okay. Frø! Okay, frø. Okay, jeg skal lige op. Kom så. Du skal lidt... Altså, du skal sådan tilbage, tror jeg. Den hoppede op og for. Du skal ikke hoppe op der. Sådan. Sådan der. Okay, så prøver vi at se, hvad... hund. Hund! Og hest eller løve. Løve! Skift! du skal for, til eller... kig! For! Jeg er ikke klar til, når du ikke kigger der, hvor jeg skal se hen. Okay. Ej. Ja, det var min fejl. Du kiggede bare væk. Jeg kunne ikke se, at du ikke sagde noget. Jeg kunne ikke selv se, hvad jeg skulle trykke på. Hund. Løve. Jeg vil gerne lige igennem først. Okay, så det er hund, løve, og så var det frø, tror jeg. Okay, sig til, når jeg må trykke. Nu må du skifte. Yes, og så er det får. Får. Og får, så... får. Frø, ja, nemlig. Og løve. Løve. Sådan den der. Okay. Mega godt. Hvorfor er der en ko her så? Jamen det er til mig. Nå, det er for at åbne dig. Så jeg ikke bare kan gå videre, tror jeg. Ej. Fedt nok. Halløj. Skal vi noget heroppe i hjælp? Nej, det skal vi måske ikke. Vi kan også gå rundt om her, ja. Reptile. Vi skal fodre et eller andet. Okay, pick up ball med E. Der samler vi en bold op og kast med mus. Okay. Lad os se. Skal vi så bare fodre dem? Det tror jeg. Værsgo. Ej, det var jeg da dårlig til. Værsgo. Ej, det er virkelig dårlig til. Er du god til det her? Nej. Rammer du? Jo, jeg har ramt nogen. Ej, jeg rammer forfærdeligt. Det og sådan der, nu rammer jeg nogen. Så.
Ah! Du fik 2 mere end mig. Ja, mand. Jeg nåede ikke engang at bruge alle mine bolde. Det gjorde jeg heller. Jeg var bare ikke god til det her. Okay. Ja, det var ikke lige min. Nej, men jeg tror, vi skal op her. Ja, ikke? Giver det ikke bedst mening? Måske man kan rykke... Oh, nej, det er hoppepuder. Ah. Okay. Woohoo! Nå. Okay, hvis jeg lige kan finde ud af at sigte. Det er sådan faktisk der. Lidt svært at sigte her. Ja, det er nemlig så. Okay, go. Nej. Oh. Oh. Hej. Jeg kan jo ikke komme derop. Yes. Yes. Ej, kørte det lige for dig der? Ja. Ja. Jeg vil ikke være sidste, men... Det er du. Flash. Okay. Men jeg kan ikke komme videre uden dig. Jeg er ikke tung nok alene, tror jeg. Kom så. Du kan godt. Tag den anden vej. Der er langt derovre. Okay, du kan. Jamen, det var heller ikke meningen, at jeg skulle hoppe ned der. Er det der, jeg skal? Ja, tag til højre. Ja. Sådan. Og der, og så skal du ind der. Yeah. Nej. Dash ind. Nå, skal jeg dash ind? Det gjorde jeg i hvert fald. Hey, se. Sådan der. Hæng. Nå, du går ikke efter noget. Ej, jeg sidder ovenpå. Wow. Ej, skal vi skole nu? Ej, jeg er lige blevet på sommerferie. Det gider jeg ikke. Ej. Vent. Hvad? 6 plus 4. Nå, okay, vi skal have 7. Så tag 5'eren. 5. Nå, okay. Undskyld, hvad? Nå, der er tid på. Åh. Okay, 9. Så tager vi... 3. Okay, okay. Den nede lige under. Sådan der er jeg. Ja, okay, jeg kunne ikke lige se, hvor 3 var henne. 14... Så hvis jeg tager 8, så skal du have en 4. Ja. Nej, så skal du have 6. Ja. Selvfølgelig skal du have 6. Jeg ved ikke lige. Ja. Jeg er ikke god til matematik. Det er fordi, der er tid på, ellers så ville man jo sagtens kunne. Okay, så nu skal du 4. Ja, lige præcis. Sådan der. Okay. Wow! Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Nu er det vennespil. Vent, hvad? Ja, det er vennespil. Jeg er vild til vennespil, bare så du ved det. Jeg har okay, en vild hukommelse. Okay, super. Nice. Jeg tager... Okay. Denne her. Nå. Jeg vil have den her. En banan. Okay, vi har... Oh. Den jobber heroppe, ja. Ja. Okay. Den her. Jeg har ikke set nogen af dem. Åh, oh, var den ikke lige der? Ja. Yeah. Okay, og hvad er den her? Det her. Var det den? Nå, det var det den. Her. Aubergine, det var her ned. Nej, men var det ikke her? Jeg troede, det var her. Okay. Okay, sådan der. Og så den. Og så. Og her. Så den der. Nemt. Åh, nej. Hvad nu? Ikke det her. Hvor? Så skal vi hen til toeren. Okay, hvordan tegner man? Jeg tror, du skal... Og så 3. Jeg kan kun gå til siden, tror jeg. Så skal du gå op. Ja. Ja, sådan der. Og så ned til 5. Og så går jeg lidt til siden. Og så ned til 6. Og så op til 7. Ja, og 8. Og 9. Ja, vi skal have 8 først! Har vi ikke 8? Nej. 8 den der? Sådan. Jamen, vi fik den ikke. Og så ned. 9. 10. Og så op okay. til... 9. Og så ned til... Og så... Hvor er det her det grimmeste, vi kan tegne? Åh! Oh. Oh. Du skal op. Sådan. Ja, sådan der. 14. 15. Oh, shit, jeg tiden. Oh, okay, vi... Nu ved vi, hvad vi skal. Vi skal lige have den der. Har vi ramt toeren? Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Vi har ikke ramt toeren. Nej, vi har ikke ramt toeren. Okay, nu har vi det. Nu har vi det. Vi ved, hvad vi skal nu. Sådan der, så. Yes, og så. Mm-hmm. Så bliver det måske også lidt pænere end før. Ja. Yeah. Vi skal op. 6, 7, 8, 9. Åh, for langt. Okay, og så 10 er derovre. 10. Og så 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Og hvor er 20? Nå, der. 21, så skal vi op. Ja. Hvorfor zigzagger du sådan? Fordi jeg kan ikke gå lige ud, og så... Nå, kan du ikke? Åh, jeg er sådan der, og så... 26... 27... Ja! Ja! Det tegnede vi ikke, det der. Det tror jeg vist nok lige, vi gjorde. Okay, hvad er det sidste? Oh no. En mus? Nej. Og jeg hader det er de teamwork. Der spil. Jeg hader de der spil, hvor man skal have kuglen et sted hen.
Men skal vi ikke lade med den her mus? Den skal måske blive fri. Der er også et eller andet herovre, tror jeg. Men hvad tror du, den her knap må gøre et eller andet? Skete der noget? Åh, det gør noget med musen. Prøv at se. Ja, ja. Hvorfor? Jeg åbnede lige det der. Du skal komme herned. Jeg venter på dig. Nå. Du vil gerne have ost. Okay. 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 Nå, så er det balancen. Nu så skal vi have den her bold ud. Ja. Okay. Så skal du vel også stå her. Eller ja, hvad? Ja, men vi skal passe på, at den ikke rammer ned i den der. Så kom lidt herover. Den sådan triller ned med det samme. Ja. Yeah. Okay, og så skal den herover. Og så skal den ned. Jeg hader de her. I virkeligheden hader jeg dem her virkelig meget. Jeg synes, de er meget sjove. Ja, den har man engang havde sæbeboblerne. Whoopdi whoopdi. Whoopdi whoopdi. Ja! Ja! Se, hvor nemt det var, det her. Vi gjorde easy. Det! Og så videre til bane 2. Åh, gud. Den må næsten være sværere. Det tror jeg, den er. Det her, det var bare sådan en øve. Hvordan fik du den så fri før? Jamen, det gør den selv, når vi går her. Åh, okay. Fair nok. Ja, sådan man. Der. Okay. Nej, se, den er lå. Nå, sådan der. Den er ikke... Uah! Okay, og så til siden. Herover. Og så... Nu bliver det svært. Og så skal vi bare herhen. Ja, men nu bliver det svært. Så skal... Du skal ikke være der! Vi skal have den længere ned. Okay. Nej. Okay. Det var heldigt der. Du er meget langt ude i kanterne, synes jeg. Det synes jeg virker meget godt. Nej. Okay, nu skal vi have den sådan lidt skævt den her vej. Okay. Okay, og så hen. Ja. Yeah. Sådan okay. Der, og så skal den bare lige sættes på plads. Sådan der. Så. Men... Okay, og så tror jeg, vi skal... Hov. Den her. Hvad var det? Jeg får så mus. Jeg dashede bare ned på den. Eller det gjorde mig tung. Ja, sådan okay. Der. For den så rykkede musen så. Det kan være, den kan nå. Åh, ost. Ja. Og så hvis... Ja, så vil musen spise den. Selvom ja, det er en robot. Ja, det var også det, de snakkede om noget om ost. Nu vil den rigtig gerne have den. Åh, den kan ikke nå den. Hvad er det synd for den? Hop. Kan man ikke give den til den? Hvad er nu det her? Okay, fair nok. Det falder ned. Du skal vente lidt på mig. Jeg kan ikke nå op. Det kan heller ikke. Det går mega stærkt. Okay, vi bliver nødt til at gøre det samtidig. Nu. Og nu. Og nu. Og nu. Og nu. Og nu. Du kan ikke bare gå videre, inden jeg er der. Du kan bare sige nu, når jeg er tre blokke længere væk. Kan... Okay, man kan hænge på siden, så det gør jeg. Ja. Yeah. Sådan der, og så hop. Så cool. Du er bare sådan, nu. Vi er to blokke længere væk, jeg kan ikke sige nu. Okay. Du må sætte tempo på. Nej, okay. Nu har vi den. Sådan der. Ja, okay, vi gjorde det. Okay, nu det var bare lidt kommunikationsfejl. Ja, okay. Okay. Men giver tisse ikke, når vi giver slip, så flyver de vel? Ja, vi skal skynde os. Oh. Ja, fedt, jeg ramte den ikke. Men hvad? Hvad nu? Hvad nu? Sådan der. Hvad så? Hvad nu? Ja, godt spørgsmål. Måske, hvad? Men vi skal have åbnet den der nok. Nå, vi kan komme op. Måske kan vi kravle på en eller anden måde. Der er nogle ting, vi kan kaste os i. Prøv lige, men jeg tror måske, fordi hvis man gør sådan her... Ja, så kan det... Jeg kan ikke kravle på den her, vel? Jo, ej, se, jo, jeg kan! Nå! Hop. Jeg kan ikke kravle på den allerede. Sådan der. Jeg har brugt bare væggen. Altså den, Er væggen om bagved? Den brune væg, ja. Nå. Og så kan jeg hjælpe dig her også. Wow! Ja! Wow! Holder jeg den ikke på plads nu? Nej. Jo, det gør jeg da. Gør jeg ikke det? Nej. Hvad gør jeg så? Det ved jeg ikke noget andet. Du har gang i et eller andet. Kom her. Nå, det er lyset, jeg tænder. Vi skal nok tænde begge lys, før den kan åbne. Okay. Altså, du skal hen på den grønne. Hvad? Ulden! Sådan der, yes. Aha. Okay. Og smag! Ja, okay. Og så kan vi tænde lyset nu.
Så skal du bare... Ja. Så kom. Sådan der. Yeah. Woo. Okay, det kører. Uh-huh. Oh. Oh. Åh, fedt. Woohoo. Oh, nej, hvad nu det her? Pull my finger, det ved jeg ikke, om jeg har lyst til. Vi må vel kunne hoppe det op på den her måde. Prøv det, pull! Åh, jeg skal nok stå herovre så. Hov. Really? Hov. Ah, stop. Jeg tror, prøv at stille dig her med min brudepude. Nej, men der er også en her, brudepude. Prøv at se. Ja, ja, men prøv... en ask. Okay, så Nå. Jeg på din brudepude. Woo! Og så træk fingeren. Yes! Okay. Og så må du hen på den. Herover. Ja, så kan du svinge dig der. Ja. Yeah. Altså, svært at svinge sig. Vi prøver. Jeg kunne ikke svinge mig mere. Okay, men den skal lige komme rundt først. Men det gør den først, når jeg hiver i fingeren. Gør den? Ja, det... men det er det, jeg tænker, for den rykker langsomt tilbage. Så jeg tror... Nu kommer den hen, og så stiller den hen på den der bruttepude. Den anden bruttepude. Mhm. Ja. Er du klar? Ja. Åh, jeg var så overhovedet klar. Ja! Oh. Nej, hvorfor trykker den ikke? Okay, jeg er klar. Nu forstår vi princippet godt. Vi prøver. Okay. Okay. Så stiller jeg mig klar herover. Ja. Yeah. Okay. Er du klar? Okay, ja. Åh, oh, jeg var så ikke klar helt. Go. Yes. Ja. Yeah. Sådan der. Så kan jeg gøre noget her. Nu skal vi nok gøre det samme igen. Ja. Hvor er den der, du står på? Nej, så er det den anden. Ja, det var godt, vi prøver igen. Godt, så siger du til, når du er klar. Ja, men hvis du bare skyder den afsted. Fordi... Huh? Ja, sådan. Var vi gode? Snilt. Ja, det tog kun lidt længere tid. Ja, ja, ja. Jeg synes, hvem tæller? Den fandt vi hurtigt ud af. Synes jeg. Ja, det synes jeg også. Hvad? Åh, drømmelandet. Det ligner sådan noget Willy Wonka. Hvad er det her for en værelse, hun har? Sådan et værelse havde jeg godt nok ikke. Nej, hun har pool. Åh, det er da godt nok lidt lille. Det er altså... Ja. Okay, hvad er det her så? Whee! Oh my god, hvad har jeg gjort? Hvad har jeg gjort? Oh, okay. Du var lige ved at spise mig. Hvad er det? Hvad? Jamen, jeg hoppede ned i poolen, og så... Ej, jeg kan svømme. Nej, fisk. Nå, måske var det ikke mig, der... Det var ikke din skyld. Åh, vi kan måske ikke gå på den her over. Eller hvad er det her? Ja, her kan jeg gøre et eller andet. Okay, og så kan jeg måske gøre noget herover. Ja. Tænder jeg for noget? Måske kan vi slukke på vandet, ja. Så nu har jeg i hvert fald slukket for det gule vand. Okay, jeg har slukket for det grønne. Det er ikke vand. Åh, altså. Det ligner vand. Boblegule, eller hvad det er. Jeg tror bare, vi skal... Ej. Få noget af dit indre legetøj frem. Ja. Yeah. Okay. Hvad så nu? Når vi kan svinge os. Ja. Yeah. Okay, hvad er det så her? Hvad skal vi tegne? Jeg vil tegne en fisk. Og jeg kan kun gå lige ned. Og så op. Hvor er det grimt. Jeg troede, vi skulle lave en fisk. Jeg ved ikke, om vi lever. Jeg går bare ned og op. Altså, det er et ret kunstnerværk. Det er ikke en fisk, det der. Ja, du lovede mig en fisk. Undskyld, vil du have haft en hund? Nej, du lovede mig en fisk. Oh, hvorfor er der alle de her spil og lege? Okay, jeg tager den her. Jeg havde forkaler vores barn. Jeg havde det her spil med en hund engang. Hvad gør det ud på? Du skal klikke på tænderne, og så gælder det om ikke at blive spist. Og normalt er det jo fingrene, der ikke skal spises. Der er en af tænderne, der får den til at falde ned. Og den ligger også væk i to. Hvad er det her så? Ej, jeg elsker sådan nogle bøger. Oh my god. Ej, der er et spil her. Herovre. Jeg elsker baseball. Hvad skal jeg så? Jeg giver lige... Grisen penge. Det er så dumt, fordi så skal du smadre den for at få pengene. Så har du brugt... Altså, så er det jo spild af sparegris. Nej, så du fordi brugt... at den, du kan åbne den på maven jo. Jamen, det er jo ikke det, der er meningen med den. Jo, med sparkrisen. Men nu er den helt midt. No. Ej.
Jeg venter bare her. Okay, jeg kommer nu. Du får nogle flækker fisk. Ja, jeg kommer nu. Okay. Okay. Hvad skal vi? Left shift. Okay. Vent, left shift, er det den til venstre? Godt, okay, fedt, godt, der left, watch venstre. Out, okay. Okay. Det minder mig om det der andet, du ved, det der, man så med en... Hvad hedder ja, det? Ja, du ved, det der med bolden, og så lige på så svinger den bare rundt om snoren. Ja. Og det går helt amok, og en eller anden får den i hovedet. Tennis. Stangtennis. Ja, hvor er vi dårlige til det her? Easy. Yes, okay. Oi. Ja. Oi. Nej. Oi. Det kommer i for højt fart, og de her mennesker er for langsomme. Ja. Ej. Hvor er vi dårlige til det her? Jeg vil vinde. Jeg vil vinde. Nej! Jeg vil vinde! Jeg vil vinde! Okay, du vinder stort. Jeg vinder! Hvem må vinde? Ja! Yeah. Oh my... Lortespiller, altså. Kan vi prøve igen? Nej! Jo, lad os prøve igen. Oh, fint. Men, ja. Så skal jeg også vinde. Okay, ja, det kører for mig nu. Det kører for mig. Du vinder. Jeg vinder stort! Du var stort, hvis du spurgte, om vi skulle spille igen, hva'? Nu gider vi ikke mere. Okay. Hvad er der her? Lad os se. Oh, fidget spinner! Stop! Let's try him out! Kan vi flyve nu af med dem, så er det sejt. Oh, det håber jeg, vi kan. Jeg vil gerne kunne flyve. Skal vi flyve over det der? Det er så cool, hvis vi skal det. Oh my god, wow. Vi skal! Hvor skal vi hen? Oh. I told you they'd come in handy. Boing. Skal vi igennem her? Jeg tror, vi skal slukke for de der bobler. Der var nogle Nå, der er ventiler rundt omkring. Ja. Så hvis jeg kan tage den røde, okay, så kan du tage den gule der. Go. Ej, der er også en blå et eller andet sted. Jamen, der er mange. Der er jo virkelig mange bolde. Men den... Jeg ved ikke, hvad jeg lavede. Sådan, jeg reddede lige mig selv. Godt, så skal vi bare have den blå ordnet. Ja, jeg tror, den er herovre. Ej, det er cool, det her! Elsker det! Så, det er ikke, fordi vi flyver helt, men vi svæver lidt mere. Så okay. Venter jeg til, du har lukket. Ej, det er altså virkelig cool. Jeg føler mig som sådan en fe fra Barbie. Ja, det er rigtigt. Wow! Okay, så skal vi bare igennem her. Kan vi så hoppe på den her nu? Boing! Doing! Skal vi op her? Hvorfor har hun så mange cool ting på sit værelse? Jeg er jaloux. Woohoo! Jeg er også jaloux. Jeg vil også. Men hun har vist brug for en ny hoppevogn, der er der huller i. Ja. Okay. Ja, det er sejt. Woohoo! Jeg vil også gerne kunne flyve på fidget spinner i virkeligheden. Eller det kan bare være mig have en rigtig stor en, tror du. Åh nej, okay. Det der, det ser da svært ud. Har hun selv lavet det her crane? Det er løgn. Jeg har tæt på. Au. Okay, man dør ikke af at ramme den. Nej, man bliver bare sådan lidt skubbet tilbage. Jeg blev også skubbet sådan lidt ned. Hey, lad mig igennem. Det er løgn. Der er jeg forfra så. Okay, godt herfra. Ej, jeg var så tæt på! Ej. Go. Okay. Du er da langt foran så. Jeg er ikke engang kommet igennem første vandmelon. Jeg er kommet igennem én vandmelon. Nej, luk mig igennem. Whee! Der er også hul i den her hoppeborg. Woohoo! Woohoo! Oh! Yeah! Det er bare løgn. Det er flot, det her! Okay, jeg venter på dig her. Skal jeg gøre det? Ej, jo. Jeg kommer nu. Go! Yeah! Sådan der! Er det ikke flot derinde? Det er mega cool. Jeg føler mig som sådan... Flot. At man kører igennem de der rutsjebaner, vandrutsjebaner, så lige pludselig bliver der mørkt. Yeah! Halløj! Hov! Kom så! Okay, sådan der. Godt. Uff!
Der bliver spammet. Oh nej. There are more things to learn and new challenges to overcome. Let's keep on going. We got a relationship to fix. Woohoo! Get them down. Det er cool. Oh my god. Ej, mine øjne gør ondt. Jeg får ondt i øjnene. Ja, yeah, også mig. Pas på, man kan dø. Oh, nice. Det vidste jeg ikke lige, man kunne. It's just an illusion. That's how kaleidoscope. Ej, det gør ondt i mine øjne, det her. Ej, ej, ej. Jeg bliver så forvirret. Ej, det gør virkelig ondt i øjnene. Oh my god. Oh my god. Åh, hvor er jeg nu? Godt, jeg klarer det. Det er da en lang tunnel, jeg kører igennem her, hva'? Ja. Jeg kan bare sådan høre disco-lydene for mig. Wow. Jeg ved ikke rigtig, hvad man skal her. Kan man ikke komme over her? Nej, det kan man da ikke. Det prøver jeg faktisk ikke her. Man må skue et eller andet. Åh! Vi skal samle dem. How? Der hvor du går, der laver vi sådan en sti. Nej, du skal blive stående der. Og se, nu skete der et eller andet. Ja. What? Okay, det fatter jeg ingenting af. Så hvis du står her, og jeg står på den her, stiller mig hen på den her, så har vi samlet siderne. Ah. Ja. Ah, what? Hvordan lader du mærke til det der? Det ved jeg ikke rigtigt. Woohoo! Det er ret farvet. Ja, yeah, oh my god, mine øjne. Okay, vi faldt igennem. Nu er vi flere. Okay. Ej, det kan jeg mine øjne ikke klare. Okay, så er det stien. Ja, og så den... Ja. Yeah. Okay. Nice. Hvor er jeg nu? Nej, de fjernede noget i bunden. Men skal vi hoppe ned i bunden? Ja, okay, det skulle vi. Ja, så var vi jo... Ja, virkelig også. Hvad sker der? Hvorfor har vi... Vi har et mærkeligt hus. Nå nej, vi blev trimmet så ind den der seje kikkert der. Ja, det er vi. Okay, det der, det gør ondt for øjnene. Jeg kan ikke se, hvad der foregår mere. Ej, jeg er så forvirret. Nej, hvad skete der nu? Wow. Okay. Okay. Ja, drej den der. Stop, ikke længere. Ikke længere, så tager du en til. Okay, og hvor skal det? Så skal du nok gøre noget, ja. Ja, så tager vi... Så kan jeg nok hoppe op. Men hvor skal den mund hen? Ja, så skal den bare hen til mig, så kan jeg klatre op ad væggen, tænker jeg. Okay. Sådan. Så må jeg kunne gøre et eller andet for dig. Ja, jeg kan skal jeg lige se... Okay, jeg tror den... Men stop! Okay, og så drejer jeg den et eller andet sted, måske? Den anden vej. Hen til den blå, selvfølgelig. Ja, yeah, okay. Sådan. Jeg var nødt til det. Nej, nu går jeg okay. Lige op her. Det er ikke mig. Der er bare lige for info. Hallo? Du skulle blive? Dum. Jeg ved ikke, om du skulle blive. Okay. Nå, hvis vi gør det sammen. Yeah. Okay. Så skulle du ikke blive. What's going on? Jeg ved det. Ej, det gør så ondt i øjnene. Yeah, når kan vi åbne en portal med jer? Og din YouTube playbutton. Afspil. Jeg ved ikke, om det er, men det er det, jeg synes, det lige nu. Wow. I think I'm gonna throw up. You're a doll, Cody. You've nothing to throw up. Det er klamt, det der. Det er bare lær, der er klittet op. Look, there she is, the elephant. How does we get up there? Ah, that's easy. We just have to get to the magic castle, which I built, by the way. You built a magic castle? Yeah. Yeah, you're not the only one in the family who can build cool stuff. Oh, really? Yeah. Really.
And that thing right over there, that'll take us straight there. You're sure? Yes, I am sure. Would you just trust me? We'll try. Thank you. Come on, let's clear the way for the handcart. Okay, jeg tænker, at det her det er et godt sted at slutte afsnittet på. Jeg håber virkelig, at I kunne lide, hvad I så. Hvis I kunne, så husk at smide videoen et like, så bliver jeg mega glad. Husk også at abonnere på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke dig at se mine fremtidige videoer. Der er et link til det lige nede i beskrivelsesboksen. Det, der også er et link til dernede, det er til Anas kanal, hvor I kan gå ind og abonnere derinde. Fordi næste episode af den her serie kommer selvfølgelig op på hendes kanal. Og hvis I synes, det er lidt forvirrende at hoppe frem og tilbage mellem kanalerne, så kan I også klikke på playlist, linket nede i beskrivelsesboksen. Der er alle videoerne samlet i den rigtige rækkefølge. Det tror jeg simpelthen var alt det, I behøvede at vide. Jeg håber virkelig, som sagt, at I kunne lide, hvad I så, fordi vi elsker at spille det her spil. Er det ikke rigtigt? Det er et genialt spil. Det er så fedt, og jeg er så glad for, at du gider at spille det med mig, og jeg er så glad for, at I gider at se med derude. Og så må I bare have det rigtig godt, indtil vi ses i min næste video. Hej hej! Vi ses!